Et kort indblik i inklusionsbegrebet. Normen er det konventionelle og det gennemsnitlige, men er en norm statisk, eller kan en norm forandre sig? Her ser vi, at normen er ændret. Hvor koen før var normen, er den nu afvigelsen. Men trods dette faktum, at normen kan ændre sig, kan vi ikke undvære normalitetsbegrebet. Vi vurderer i adfærd ud fra en grundlinje for dets normale, mindre normale eller unormale form, hvad enten vi er klar over det eller ej. Det er vi som oftest ikke, og bliver det først, når vi konfronteres med netop det unormale, og derigennem måske gør os tanker om det normale. Dette gør sig også gældende for folkeskolelæreren. Men hvad gør folkeskolelæreren så? Et klasselokales normalitetsbegreb ændres jo, og folkeskolelæreren skal derfor navigere rundt i sin egen komplekse praksis, hvorledes at normalitetsbegreber er konstant foranderligt, og dermed eleverne og eventuelle diagnoser også varierer. Når en elev bliver vurderet til at have udfordringer, burde disse være udgangspunkt for lærerens håndtering af eleven, og ikke grunden til at lade være. Folkeskolelæreren befinder sig altså i et krydsfelt, når der skal træffes inkluderende indsatser, som er hæmmende for nogle elever, men gode for andre. Det vil sige, piktogrammer og lydbarometer kan være rigtig fint for 2 elever, men for resten af eleverne fungerer det ikke. Men hvordan forklares dette paradigme? Her ses folkeskolelæreren placeret midt imellem 4 forskellige diskurser omkring inklusion. Den etiske og pragmatiske diskurs tager afsæt i individet, og den økonomiske og politiske diskurs tager afsæt i fællesskabets behov for inklusion. Den etiske diskurs og den politiske diskurs tager en videre afsæt i idealet om inklusion, hvorledes at den pragmatiske og økonomiske diskurs knytter inklusion til, hvorledes at det overhovedet er muligt. Den økonomiske diskurs taler om, hvor mange børn, som har brug for at blive inkluderet. Og forholder sig kvantitativt til inklusion. Denne bruges, når der tales om inklusion som en spareøvelse. Den pragmatiske diskurs vurderer inklusion som effektiv læring, hvor alle elever får de samme forudsætninger ved inklusion. Den etiske diskurs ser inklusion som et mål for barnet med specielle behov, at dette barn er inkluderet både fagligt og socialt. Den politiske diskurs er politikernes og andre saglige menneskers vurderinger og udtalelser om inklusion,
hvor skolen skal være børneparat, og det ikke er børnene, som skal være skoleparat. Men der er også den 5. diskurs er her, hvor folkeskolelæreren skal anskue sig selv som en velfærdsprofessionel, hvor det er folkeskolelæreren, som udelukkende bedst kan tage udgangspunkt i den enkelte elev. Grundet en konstant refleksion over sin egen faglighed og en permanent fortolkning af sin egen praksis, hvor hver situation kan være håndteret anderledes. Det er her, at inklusion bedst muligt tager sit afsæt.